Hej, hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Så er der gang i vloggen. Ej, der er faktisk ikke, der sker ikke en ski i dag. Det er søndag. Jeg har lige været i bag, og smager lækker, og dufter lækker, og er bare lækker. Lækker, lækker, lækker. Så yes, det er det, der foregår. Barnen der herinde, hun laver ballade. Hun gør et eller andet med den der bitte bruf. Den der er barnen. Yo, peace, man. Peace, fred, love, harmony. Det, jeg har brugt det meste af dagen på, jeg vågnede faktisk allerede klokken 10 minutter i 5 i morges. Og så kunne jeg egentlig ikke sove siden, så jeg havde lidt svært ved at få tiden til at gå. Klokken er 13.00, akkurat lige på den her slag, som vi taler sammen nu. Og jeg har redigeret. Dog ikke vlog, for der har ikke været noget vlog. Børn har ligget og sovet, hunden har sovet, jeg har siddet og redigeret. Men altså, det er også hyggeligt. Det skal også gøres en gang imellem. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg egentlig skal give jer i dag, fordi det er søndag. Den står på afslapning. Vi har et dilemma. Vi har noget foyer, vi skal have lavet. Og det foyer der, det er et dilemma. Og det er fordi, at det er Emma, der har bestilt det. Det Emma dilemma. Vi skulle gerne have nogle kyllingestykker over i fryseren, som jeg så lige vil gå over og kigge på. Og det der Manfrotto der, det gik jo totalt i kage til sidst. Det er jeg lidt irriteret over, fordi det var ikke det. Det var ikke min plan. Jeg tror, jeg har en hund, der skal med ud. Ganske rigtigt, der kommer han lige fisen af. Den lille buff siger hej til YouTube. Der var noget med noget lys, tror jeg måske godt kunne blive. Ej, det giver ingen mening, for det er på den anden side af lågen på sig her. Se, det her, det foregår med. Skal han have foyer af en eller anden? Noget foyer af en eller anden? Og hvad skal det så være for noget? Min datter sagde kylling. Kylling, sagde hun. Altså, der er jo, ja. Men det er jo noget med nogle kyllingelår, hun gerne vil have. Jeg mener, jeg har en enkelt pakke tilbage med 6 stykker i. Den er faktisk lige der. Og klokken er 13. Ej, det var ikke skismart, det der. Det var ikke skismart, Brian. Det var faktisk lige præcis det modsatte af smart. Det er usmart. Men, pigen er det. Hvad filen har ligget der og givet en vand? Er det bagvæggen? Er det kondens? Ej, det gik min. Nå, luk fryseren sammen. Tøjet op. Yes. Det er kyllingebryst forresten. Ja, det er da rigtigt. Jeg købte sådan en masse forskellige, sådan en stor pakke kød på et tidspunkt, hvor de her var en del af det, og en masse andre ting og sager, som jeg så delte op, så der var til lidt mere end bare lige. Så der var til flere gange. Over flere gange. Har du været ude og kigge lygtepæle? Det havde du slet ikke. Skulle du kigge lygtepæle? Jeg ved det ikke. Du ser lige så forvirret ud, som jeg gør. Den er dernede, Brian. Ja, det er den også. Hvad skal du? Skal du kigge lygtepæle, eller skal du blive? Skal du med ind? Så går vi ind. Hun går samtidig bare med ud, bare for at gå med ud, og så har hun bare siddet og stiget lige siden. Lige siden! Åh, mamma mia! Men de videoer, der er så blevet redigeret her i dag, er sådan set bare nogle gamle videoer og et hyggeprojekt, jeg havde på et tidspunkt, hvor jeg bestilte noget Kirsten mad. Og jeg tænkte, det var egentlig sjovt at prøve at se, hvad man egentlig kunne benytte sig af. Hvad GoPro egentlig kunne bruges til. Kvaliteten på billedet er ikke super godt. Det er. Jeg har ikke fokuseret på lys eller noget som helst den dag. Jeg fokuserede bare på at se, hvilke former for vinkler og billeder, man kunne få. Det blev til en ting, og den kom op på YouTube på et eller andet tidspunkt. Når jeg er færdig med at vlogge. Fordi der er jo en begrænsningsperiode på det her. Fordi min datter, hun hungrer efter mig en gang imellem. Og det er også synd for barnet, at det ikke får sin vilje. Det skal børn jo helst gerne have. Især hvis man er curlingforældre. Og det er ikke mig, så hun kan rende mig. Jeg må nok hellere prøve at være søg. Det er blevet svært. Ej, jeg tænker måske lidt, at jeg kunne finde på at gøre det hver anden måned, eller et eller andet i den stil, for ligesom at holde sig i vanen og holde sig i rutinen, fordi det er rart nok at samle det op, det er rart nok at få lavet noget, det er rart nok at holde sig ved ilden. Og det er et eller andet sted også rart nok, at ikke sidde inde foran flimmeren og bare glo tv, som jeg gør utrolig meget i forvejen, da jeg ikke lavede det her. For det her har ligesom taget al min tid fra Facebook, det har taget al min tid fra Instagram, hvilket jeg skulle have postet nogle billeder af i dag. Det kan vi lige gå ind og gøre. Det gør vi lige. Vi går lige ind og poster nogle billeder på Instagram. Til Instagram. Sådan der. Yes, velkommen til Den Danske Brumbas streaming afdeling. Det er grunden til det her. Det er faktisk fordi, at det her, jeg har mine dimser. Nogle dimser her. Og yes, det er nemlig det, jeg har. Og der skal vi, så har vi så sådan nogle kanin. Det jeg skal her, det er simpelthen opret sådan en der, og så har jeg nogle folder herover, som jeg kan vælge ud fra, fordi jeg har nogle, jeg har noget prælavet noget, som jeg kalder det. Det er altid rart, så skal man ikke sidde og glo efter billederne, når man har mindst tid. Det er sådan noget, man så gør, når man har tid. Se, der var så en der hed Lasse der var med sidste gang, jeg var ude til billeder. Det blev faktisk nogle okay, spændende, specielt anderledes noget fedt, jeg ikke har prøvet før, tror jeg. Det var en anden fyr end ham, jeg er vant til at tage billeder af, som hedder Alexander. Han var min reklamesøjle den anden dag.
eller den dag, der var ude at skyde sidst. Jeg plejer at vælge 10 billeder, fordi det passer herinde, og det passer også på Facebook, og så genbruger jeg de 10 billeder begge steder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nej, 9, 10. Så det vil sige, at vi tager herned til, og så tager vi den der fra, fordi den ligger ned, udelukkende derfor. For det er ikke, fordi det er et dårligt billede, det er bare, den passer ikke ind i, det, ind i de resterende, der kommer til at være her så. Sådan der. Og så vil jeg gerne have, at den gør sådan der. Bupti. Se. Og så er jeg sådan set lidt ligeglad med resten, ikke det? Det kunne faktisk godt være det der, det skulle være forrest. Det ser faktisk godt ud, det der. Det kan jeg bruge en godt lige. Jeg siger, at de vinduespartier, vi arbejdede med den dag derinde, de var altså bare, er du damn, de var lækre. Det var sådan nogle mega store halvvinduer. Og de gav bare det blødeste, behagelige lys, som I ser på ham her. Og så den der med haven der, den var altså også god. Skal det være den der eller den der? Det bliver den der. Kom fremad. Nå, det kan du ikke. Wow, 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 hvad sker der nu? Okay, sådan der. Yes, okay. Det er bare lige for at bryde det lidt, tror jeg. Det plejer som regel ikke at gå op i det her. Jeg plejer som regel bare at dumpe dem ind, og så tager vi den derfra. Så det gør vi også i dag. Udover det, jeg lige gjorde her, fordi jeg kan godt lide det forreste billede der. Det er faktisk lidt lækkert. Så er der. Jeg går ud fra det, fordi jeg står på. Ja, det billede der, synes jeg godt. Jeg aner ikke, hvad manden han hedder til efternavn. Jeg ved bare, han hedder Lasse. L-A-S-S-E. Ude og skyde. Ude og skyde Lasse. I. Nej, hos. Ude og skyde Lasse hos. H-O-S. Kan man det? Har de sådan en, tror jeg? Det ved jeg skidt med. Hvad er min. Jeg tror nok, jeg glemte at slukke for. GoPro. Så det der, ikke også, så sker der, så var der ude at skyde Lasse, hos, rotter godt, men spørgsmålet er, hvis jeg smider et snabel af, kommer den, er det ikke sådan der, nej, hos, R-O-T, det har jeg regnet med, at der skete noget ved der, nider nok, man. Nå, det er simpelthen, fordi jeg kender for lidt mennesker, det var træls, R-O-T, og G. U-D-T. Godt. Rotter godt i Aalborg. Rotter godt i Aalborg. Holland. Holland. Yes, løb og ses. Godt. Og så er det simpelthen bare del skidtet. Jeg kunne jo selvfølgelig være så mega ninja, at jeg lige gjorde sådan her. Ude. Kontrol A. Kontrol C. Sådan der. Så behøver vi ikke gøre det to gange nemlig. Og del. Og så går vi herover. Dubidup og dubidup. Og så går vi herover. Og så dubidup. Jeg plejer forresten at tage Facebook først, for den er bare langsom. Den anden, den er højst sandsynligt allerede færdig. Og her, følge flere profiler og andre. Det har jeg ikke tid til. Jeg har ikke tid. Godt. Og så tager vi simpelthen bare sådan her, og tyrer den der over i. Og så smider vi lige den der tekst heroppe i toppen. Sådan der. Og så skal jeg lige se, hvad synes den, der skal være forrest. Det synes jeg aldeles ikke, vi er enige om. Ej, den er ikke dårlig, den der. Men vi skal lige se de andre. Det tager bare en krig, det her. Det er mega godt, man. Mega godt. Ja, men Brian, han ser jeg bare lige stille her. 6 minutter. 6 minutter har det taget om bare lige at lave det her. Det er crazy. Nå, lad os se. Hvis vi nu redigerer alle, så vil jeg faktisk gerne have haven. Den er god, ikke? Jeg vil gerne have den der derop. Eller derop. Og så vil jeg gerne have den der derover. Og så vil jeg gerne have den der heroppe et eller andet sted først. Swoosh. Jeg kan godt lide den billede her. Den må gerne komme først. Yes. Således. Og så er jeg det, man kalder finito bambino. Og så kommer man lige til at slå den. Altså, jeg forstår ikke, man skal slå op hele tiden. Altså, jeg har ikke lyst til. Hvis man så havde en kæreste, så havde man en at slå op med, men det er jo ikke fedt, vel? Altså, det er ikke fedt, at skal slå op med folk. Der er altid nogen, der bliver ked af det på en eller anden måde, i en eller anden forstand. Hvad står der der? Færdig. Prøv at dele dine billeder på en ny måde. Måske senere, eller en anden dag, måske. Jeg tænker faktisk bare, nej, det gider jeg ikke. Jeg er en gammel, sur knæven. Og sådan er den, bror. Vi er finito bambino herovre, så det er så super godt. Så kan vi jo lige sige tak for nu. Og så deleter vi lige de billeder her. Det er elite. Fordi så har vi nemlig styr på de billeder. Så er det kun dem, der er tilbage. Vi skal poste næste gang. Og det er jo lidt smart et eller andet sted. Jamen, så ryger I tilbage på kameraet. Så har I jo siddet og fulgt lidt med her. Det var da meget hyggeligt. Det var godt, I mindte mig om det. Tusind tak for det. Ja, der er bare for lidt lys. Men altså, okay, GoPro gør en god forskel, det gør. Vi hiver lige noget lys over land. Det kan vi da lige bare. Så kan jeg lige til at tænke på den mod, der er den med. Yes, det skulle den gerne være. Modden skulle gerne være med. Gør, vi kigger lige stadigvæk. Masser af lys. Så fint.
Her er nogen. Prøv lige se her. Det var den her, jeg vloggede på i går, ikke? Det er med noget af skrum i forhold til, altså den er jo... Hvor mange gange kan der ikke være en, GoPro der i år, tror jeg? Ja, en del gange. Men det undrer mig bare, at GoPros format er så svært at bearbejde. Det har så hjulpet mig lidt, at jeg har taget og fjernet alle de der små billeder. Normalt så plejer jeg kun at have billeder ude i enderne på hver klip, jeg laver. Fordi du kan have billeder hele vejen henover. Så nu har jeg ingen billeder overhovedet. Så det er lidt i mørke og lidt i blinde, man famler sig frem en gang imellem, når man søger efter et klip et andet sted. Men jeg vil sige, det her, da jeg var færdig med at redigere, der tog det... Det tog mig 3 minutter eller sådan noget andet. Det tager 9-7... 9... Hvad fanden... Sådan tog det... Jeg tror, det tog 13 minutter sidste gang, om lige omkring en halv time på GoPro. Og det tager 4 minutter. Vi må hellere sige 4 minutter, så er vi på den sikre side på Canon, det format, de bruger. Men igen, den spytter kun, min computer spytter kun 1080 ud, også selvom du smider 4K ind og alt sådan noget. Så kommer det kun ud i 1080 størrelse, fordi så skal du op og investere i den fulde udgave for at få den understøttelse. Men det er bare, det er altså en ordentlig klods at rende rundt med. Jeg har tænkt på, om jeg skulle sætte auto ISO og auto... Hvad delen var, det var den der auto... Jo, hvidbalancen også. Fordi det er her på egentlig rimelig okay. Ikke altid, men samtidig. Samtidig er det okay. Nu har jeg fået smidt min datter i bad, og jeg har været i bad. Og lige om lidt, så skal vi jo køre. Far, jeg er ondt i hovedet lige der. Det er meget ubehageligt. Men jeg prøver at slappe lidt af i weekenderne, når jeg nu giver så meget i hverdagen. Det føler jeg. Jeg føler i hvert fald selv, at jeg giver meget i hverdagen. Jeg filmer hele tiden, jeg redigerer hele tiden, jeg er på arbejde, jeg når lige at få noget at spise, så er det i gang igen. Jeg udnytter min weekend med at slappe af. Det er også derfor, at jeg først starter kameraet her på den anden side af 13. Altså, hvad skulle jeg have fortalt jer indtil videre? Det kan jeg ikke lige se. Min datter har ligget og sovet indtil 10:30, tror jeg, vækket hende. Og jeg har siddet herinde og redigeret indtil det tidspunkt, efter jeg fik slæbt mig selv ud af sengen, og sagt til mig selv, nu tager du dig sammen og kommer i gang. Og det gjorde jeg så. Så kom jeg i gang. Og Mano Frodo, beep dig så meget, mand. Det irriterer mig. Det irriterer mig grusomt. Jeg får virkelig lavet en lang klip også, selvom jeg ikke har noget at sige. Simpelthen for fjollet. Kunne man tage GoPro og så opdatere den? Det kan godt være, jeg skulle opdatere den. En gang imellem, så skal sådan noget teknologi her jo opdateres. Mit Canon-kamera skal opdateres. Mit Sony-kamera skal opdateres. GoPro skal opdateres. En gang imellem, så skal de lige have nogle af de sidste nye data FTSS seneste opdateringer, så de ligesom arbejder yderst i det optimale. Også inden de piller de gamle ned. Jeg ved ikke, om de kan finde på at gøre sådan noget, så sige. Nu laver vi kun opdateringer til 10 og 11 og 12 og væk med 8. Og så kommer der ikke flere opdateringer til 8. Så jeg kan godt sætte mig ned og græde lidt. Fordi sådan noget som modden her, synes jeg kunne være fint, at man fik opdateret den. Og jeg synes også, det kunne være fint, hvis man fik opdateret filformatet til en anden side. Sådan, så det ikke var så dalens tungt at arbejde med. Men jeg har hørt, at hvis du først køber Pro, så glider det glat. Fordi så, det er jo så også en af ulemperne. Ved kun at have, hvad skal man kalde den, let udgaven. Fordi der mangler ikke særlig meget i DaVinci Resolve. Hvilket er det program, jeg redigerer i. Så har jeg nemlig hørt, at når du kommer op i den fulde udgave, så mærker du det overhovedet ikke. Så udnytter den de komponenter, du har valgt at putte i din computer. Og det vil sige, at mit grafikkort bliver udnyttet bedre, min processor bliver udnyttet bedre, rammene bliver udnyttet bedre, og hvad du nu ellers har i sådan en computer der. Men igen, hvis jeg alligevel går hen og investerer i sådan et program, så kan jeg lige så godt beslutte mig for at smide de sidste penge i det, og så få sådan en redigerings... Sådan et der. Redigeringskeyboard hedder det. Fra DaVinci Resolve. Det kunne man jo lige så godt. Og så give de sidste. Jeg tror det er 1300 mere, du giver. For ellers så skal du købe... Hvis du går hen og køber programmet, ikke? Så giver du lige godt 24 eller 3200 i danske kroner. Og når du så har besluttet dig for, at det kunne altså være fedt nok at prøve det der keyboard, der, eller det keyboard, det vil jeg gerne have, så køber du keyboardet, så har du så givet en 5000. Men så har du så to programmer. Altså, jeg har kun én computer, som jeg vil bruge til det program, fordi den er købt og bygget til det program. Der skal være noget at redigere, når jeg kommer hjem, jo. Hvor skal du hen, Brian? Vi skal ud og handle. Kirsten, har du flyttet dig fra puden af din lille ballammerbuff? Og din lille ballammerbuff, det er så fine ballammerbuff, det var. Nå, jeg vil lige vise jer noget herovre. Skal vi se. Tænder lys. Tænder lys, slukker lys, tænder lys, kan falde i søvn. Tænder lys, slukker lys, tænder lys, kan hurtigt falde i søvn.
man får grisefingre af det her, ikke også? Men vi er kommet dertil, hvor Brian han valgte at pille dem her ud og skille den enormt meget ad i forhold til, ja, der er sgu ikke ret meget til, så nu har jeg alle reddet smutfingre. Og så de her kugler herovre. Altså, jeg blev bare så galt, så nu begyndte jeg bare at... Nu kan se det her. Sådan skal det jo ikke gøre, vel? Det er jo ikke meningen. Så jeg købte en julegave til min datter, og så havde jeg det godt med det, fordi så kunne jeg godt købe noget til mig selv fra Kirsten af. Ja, jeg er syg på den, jeg ved det godt. Men det kan ikke komme som chok for nogen overhovedet. Jeg tænker, det næste er, at vi er ude at handle. I hvilket form og format, det finder vi ud af. Vi er ved at forlade hunden. Min datter har på nuværende tidspunkt sagt to gode ting, jeg synes, der er lidt synd, som dem er I gået glip af. Kan I høre det her? Yes. Det er det der mod. Godt, så har vi mikrofonen med. Ja, jeg har som sagt lige sagt, at min datter... Ja, der har været to gode ting, som jeg synes, I er gået glip af. Og den ene, det er... 2000. Hvad er det for noget? Spurgte hun om. Og så har hun så også spurgt mig, da jeg stod og fortalte hende, et eller andet, de sang på radio, hvor hun så siger Facebook, så siger jeg nej, phonebook. Telefonbog, hvad er det for noget? Og så siger jeg så til hende, ikke så meget, for så bliver jeg flad af grin, fordi jeg ved godt, hvad en telefonbog er, men det er åbenbart nok også mange andre, der ikke gør. Så har vi skrighalsen herinde. Så blev jeg skrig i halsen stille. Nå, okay. Du skulle bare åbne døren, så havde hun holdt op for længe siden. Ej, hvor dejligt. Det skulle jeg have vidst. Hører mig. Ja, god fanden kan jeg da høre. Det ved jeg ikke. Så jeg bare hen. Love. Jeg ved ikke, det var hører mig. Ja, god fanden kan vi da så, mand. Kører vi til Aarhus eller til Hobro? Vi kører til Hobro. Oh, bro. Nej, Aarhus. Men det hjælper ikke med at råbe. Så får du da ikke mere ret af. Får den ikke mere ret af, Emma? Bare sluk det ikke af, Maria. Nej, jeg er faktisk lige ved at fortælle dem om nogle underlige ting med dig. Hvad er det? Ja, hvad filen tror du? Hvad er en telefonbog? Hvorfor står der Aalborg Kommune på den der? Hvad er en telefonbog? Det ved jeg ikke. Nej, lige præcis. Det ved jeg. Hvad er det? Det er en... Prøv at tage din egen telefon. Jeg kører den kan over. Og så prøv at gå ind på... Den der nede, hvad er det for noget? Hvad hedder den? Telefon. Den hedder bare telefon? Ja. Okay, den hedder telefonbog i de gamle dage. Og telefonbog er så også noget, der er fysisk. Noget papir og nogle gule sider. For eksempel når man siger, slå det op på de gule sider, findes det der. Ja, det er en reklame for de gule sider, fordi at de synes aldeles ikke, at mennesker gav sig nok til de gule sider. Nej, vi bliver kørt ned, far. Hvorhenne? Er katten? Bagfra. Er katten? Nej, der er sådan en hvid bil bagfra. Okay, så kører vi det bare. Så kører vi bare. Det skal ikke komme af noget. Nå, jeg sidder så åbenbart lige og... Nå, men datter, hun har helt glemt, hvad det vil sige, så vi er ude og køre med mig. Se, sådan ser den ud i hovedet. Sådan ser den ud. Den ved at skide grønne gris. Eller tist lyserøde gris, jeg ved det ikke. Et eller andet. Ja. Men bortset fra det, ikke også? Så orienterede jeg mig faktisk ikke for en gang skyld. Normalt. Jeg kørte så stille, og jeg så dem ikke. De lå faktisk i min spærrestolpe, fordi normalt så plejer jeg godt at kan se ud af øjenkrogen. Og jeg sad og kiggede hen over fjerten, den hvide fjert, der holder på hjørnet, og der var ingenting. Så de kom, enten så kom de stærkt, eller også så... jeg kom for langsomt, det er der en ting, der er helt sikkert. Jeg kom langsomt, fordi jeg er sej. Jeg er sej til at komme langsomt. Jeg er nok lidt træt. Jeg er koblet fra i dag, jeg er ikke på 180%. Men jeg må så også tilføje, i bussen der sidder du noget højere, og det er altså skønt. Du har så godt udsigtspunkt deroppe fra, at du kan læse trafikken henover selv en fyrstrækker. På nær lige hvis det er en af de nyere Ford, da de er altså noget grove og store i det. Sådan ligesom om... Hvordan kan man lave et monster? Lad os se. Hvis vi nu giver en fire store sutter, sådan der. Men vi skal også have noget affjedring. Ja, det skal vi. Og det skal være højt. Så de skal bruge trappestribe eller ræbstige for at komme ind i deres firehjulstrækker. Crazy. Vi ses nede i Hobro med Fobomo. Mit barn er ikke til stede i dag. Jeg mærkte det. Sådan der. Vi har været ude at handle. Jeg kunne ikke for mig selv, og der var mange med. Og det ved jeg godt. Undskyldninger på undskyldninger. Men derimod, så er min datter lige fået fuldt ind sin dag. Hun har set den lille lækre dreng fra toget der. Han er faktisk mega høj. Far, det siger du ikke. Ja, hold da op. Far, det siger du ikke. Det har jeg lige sagt. Det har jeg lige sagt.
Nej, faktisk ikke. Jeg siger det igen. Og pointen er bare, at min datter, hun er bare glad, men hun laver det ikke andet end at stille spørgsmål til mig omkring en person, jeg ikke kender, jeg ikke ved noget om, og jeg studerede ham ikke. Og så sagde hun bare, se, far, se. Han gik ikke sammen med en flot pige, kun sammen med gamle mennesker. Han gik sammen med en person, der højst sandsynligt var hans mor. Ja, og hans bedstemor. Eller hans far. Men pointen her, det var bare, at jeg vil sige, at min datter inde ved køen, ikke også? Jeg fyrte hun rigtig fed ind af. Jeg er så hurtig, at min hjerne ikke kan følge med. Så var jeg så hurtig. Så det synes jeg måske ikke. Hun havde faktisk nogle gode kommentarer derinde, der knækkede mig lidt i grinerafdelingen. Så det synes jeg faktisk var... det var opturen. Det var faktisk en god handletur ned i Hobro med FOMO Bo. Ja, det kan jeg godt sige, ja. Hvis I skal have nogle dumme kommentarer, så er det hende, der I skal gå til. Hun har dem, og de kommer bare sådan her. Som spæd fra en spædkald, eller sådan en eller anden spyt fra en spædkald. Hvad er det, hedder kvig fra en spædkald? Jeg ved det ikke. Klap fra en skædpadskald. Nej, fordi jeg gider egentlig ikke at høre om hendes forbistrede togdreng. Så derfor så tænker jeg, det er meget nemmere, at jeg bare sidder her og kævler hele vejen hjem, for ellers så stiller hun spørgsmål. Lad du mærke til, hvordan han så ud? Så du, hvor høj han var? Så du, hvor lækker han var? Så du, hvor sød han var? Så du, hvor mange emmer der kunne stå oven på hinanden, og så ikke engang stadigvæk nå op til hans mund? Oh my god! Ja. Jeg vil gerne høre musik, far. Det kommer du ikke til. Ikke jo. I det her livstid. Det gør jeg. Damn, girl. Ja. Nå, var en tutsi. Damn. Der stod bare boom. Helt sikkert, hun twerker. Vi kommer så kørende hjem op fra, ned fra indkøb, ikke også? Vi kommer kørende op fra indkøb her. Og så kører vi op i vores gade her, og så får jeg øje på nogle mennesker, der bare valdrer ind i min, ind i min garage. Eller ind, i, ind mod mit hus. Jeg tænker, hvem fanden er det? Hvem søren er det? Hvad skal de ind med mig? Hvad er det? Kommer lidt tættere på. Det er da naboerne. Dem, der har den der fine Audi til at holde ude foran. Og ligesom, man sidder og hisser sig op og tænker, hvad fanden skal jeg op og smadre? Altså, jeg smadrer ikke ret mange, men alligevel, man har tanken, ikke også? Men vi har også ønsket en gang med, at man var supermand, så man kunne smadre alle dem, der var uartige og onde og slemme og sådan noget. Men det gør man ikke, fordi man er sød væsen. Og så kan man til at tænke på, nå, det er naboerne. Så falder jeg lige ned igen, så smiler jeg helt vildt og vinker helt vildt og bliver helt vildt venlig og sød og rar og sådan noget. Ja, det forstår man aldrig. At jeg kan være det. Nej. Nå, men min hund, den er siddet og bjeffet, så den får lige lov til at skamme sig lidt endnu, fordi den er lortdyr. Jeg gider ikke sådan noget bjeffen der. Og du skal også opføre dig ordentligt. Så, så er jeg for resten af. Det var godt. Se, jeg har sådan en stor dygtig datter, der selv smører sin egen madpakke. Nå. Go back! Jeg er YouTube! Go back! Okay, hun er handicappet, men hun er stor og dygtig. Hun er så stor, hun er så stor og dygtig. En lille pige. Jeg vil bare lige sige det til jer, sådan, så I vidste, at jeg har sådan en dygtig pige, som jeg faktisk er mega stolt af. Men hun har åbenbart ikke lyst til at være stolt af. Hun forsøgte faktisk at løbe sit vej, stakkels hund, mand. Det er så hårdt. Og andre gange, så bliver hun smidt ud af køkkenet, fordi hun står og tigger om agurk. Fordi hun gerne vil have agurk. Men det må hun ikke få for min barn. Vi skulle have haft kylling, men min datter har ikke tålmodighed. Så vi venter til i morgen med kylling, og så tager vi toast i dag. Vi kan godt lide toast, faktisk. Generelt bare ost, der er smeltet. Bare godt. Jeg ved ikke, hvorfor. Så det bliver med pølser og skinke og... For mit vedkommende. Og ost. Og for min datters vedkommende, så bliver det pølser, skinke... Nej, pølser og hamburg. Jeg har noget, jeg utrolig gerne vil sige til jer, og det tager jeg lige og smider på den anden kamera. Og noget andet lys. Det, jeg gerne vil sige til jer, det er faktisk, at jeg er enormt beæret over, hvor mange, der har gået ind og trykket på den her forbistrede følgeknap eller abonnerknap. Jeg er faktisk lidt i chok over det, at I vil komme her og følge mig på min 30-dages vlog. Det er jo ikke noget, jeg har planer om at gøre for evigt, men det kan godt være, at jeg tager det op igen, eller gør noget mere i det i det nye år. Men det har været det er en 30-dages ting her, og vi er faktisk midtvejs, tror jeg, vi har 15, er det ikke vlog 15? Ja, det tror jeg, det er 16, vlog 16 måske. Jeg bare lov at sige tusind tak, også til dem, der ikke er blevet nævnt, og til dem, der har fulgt mig tilbage fra, jeg ved ikke hvornår. Men over de her 15-16 dage er der jo kommet, er det 40? 45 mennesker, der har sluttet sig til. Og det er ikke dem alle sammen, jeg har fået navn på, så det, jeg er meget beæret over den mængde tilslutter, der har været på det seneste. Det rører mig dybt. Det gør det godt nok. Jeg er imponeret. Jeg er lidt i chok, faktisk. Så jeg vil gerne lov at sige tusind tak til jer alle sammen for at blive og være her og følge mig. Tak skal I have. Jeg vil til at have noget mad, og så ses vi senere. Jeg mener det. Jeg er meget beæret. Jeg vil bare lige hurtigt sige, at min datter og jeg har fået noget at spise. Vi har set
skønheden udyret, og faren han har svedt lidt ud af øjnene. Den er så sørgelig, den er så god, den er romantisk, den er bare det hele. Og jeg skal til at sidde og redigere ved at overføre filer og så videre. Det her, det var vist det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Bzzz!